Og så er vi kommet indenfor i Dolbo, en lille entré her med elinstallationer. Og så kommer vi ind i et hyggeligt lille køkken med vinyl på gulvet. Og der er vask, brændekomfur og to plade elkomfur med ovn. Og en lille sædeplads. Så har vi lige fadbrug. Og så er der et soveværelse med en plastiklaminat på gulvet. Der er gode koblede dobbeltglasvinduer i hele huset. Og rimelig nytapetseret. Loftshøjden er cirka 1,90 i køkken her og soveværelset, og ind i stuen så er den 1,80-1,85 variabelt. Huset har sat sig en del i årenes løb, så det er skævt på alle leder og kanter, og det er jo en del af charmen med sådan en gammel torp. I stuen har man taget trægulv frem, men det er lidt nyere dato. Det er ikke det oprindelige. Og så er der en lille hovedentré, som jeg har lukket af i dag. Og så er der en lille stige op til loftet, der ikke er indrettet. Man kan lige se skorsten. Man kunne måske lave et lavt soveloft heroppe, men der har man jo det udmærket gæstehus til i stedet for.